Hos Bakken Bears har man som erhvervsklub med tiden opbygget et stort og solidt sponsornetværk. Til hver hjemmekamp i Vejberiskovcenteret bydes de mange sponsorer indenfor til både hygge og forretning. Til sådan et almindeligt sponsorarrangement, der starter vi mellem halvanden time og to timer inden kampen, hvor sponsorerne tjekker ind og får mulighed for at få noget at spise og får også adgang til vores bar. Og der er typisk mellem 150 og 400 sponsorer. Det kræver selvfølgelig nogle ressourcer at få det sparket i gang, både økonomisk og menneskeligt. Så vi har et crew, der møder ind fem timer før kampen starter, møder 5-6 mand ind og går i gang med at dække borde og hænge flag op og gøre klar til kampen. Det er klart, der er en stor omkostning ved de her sponsorarrangementer, men man kan sige, at hvis ikke vi afholder den omkostning, så har vi heller ikke indtægten. Det er de her arrangementer, der gør, at sponsorerne synes, det er fedt at være en del af Bakken Bears. Jamen, jeg tror helt grundlæggende ikke, det er på grund af basket. Jeg tror, det er fordi, at herude har vi et netværk, som består meget atypisk faktisk inden for sportsverdenen. Det er beslutningstagerne, der kommer her. Og det gør, at det er meget, meget nemt at lave forretning herude. Det, vores sponsorer får ud af det er et netværk. Det er et netværk, hvor sponsorerne godt kan lide at komme. Og rigtig meget af vores salg, det er faktisk sponsoren, der sælger for os. Som siger til deres netværk, prøv lige at høre, det her det er super fedt. Det skal I også være en del af. For mig så er netværk, og hver gang jeg er herude, så skal jeg helst tage en 2-3-4 visitkort med hjem. Der er mange, der ser netværk som det at socialisere sig, og det er jo en stor del af netværket. Men det fede ved netværket er jo, når du formår at lave nogle aftaler, du går hjem og laver forretninger på bagefter. Og så går der jo noget tid, for man skal jo være der hele tiden og hele tiden og hele tiden. Og når du så har været, og du er blevet kendt af det, så kommer der på et eller andet tidspunkt, hvor tingene kommer lidt af sig selv. Og det er jo der, hvor den der følelse af, at det nærmest er familiært, den begynder at tage over i forhold til alt det, du kom fra at starte med. Ikke? En af de markante personer til Bakkens sponsor-events er bestyrelsesformand Claus Hummelhoff, der har været og stadig er en essentiel del af Bakken Bears status som sund erhvervsklub. Hvorfor jeg har kastet mig ud i det her, er jo lidt mærkeligt, fordi jeg har aldrig syntes, basketball er en særlig spændende sport, før jeg rigtig kom til at se det. Men da jeg så først så den dedikation, disse spillere, disse ledere, de mennesker, der var omkring Bakken Bears havde, jamen så blev jeg egentlig fanget af det, og så kan man sige, så er det blevet værre og værre år for år. Jamen det er Claus, der har været bagmand bag at bygge den her erhvervsklub op til der, hvor den er nu. Da Claus kom ind, der stod vi i en forretningsmæssig krise, kan jeg vel godt sige. Vi manglede en formand. Vi var på det tidspunkt lige besluttet at flytte på Atletion og spille vores hjemmekampe. Men det var den sommer, hvor vi flyttede, og Claus trådte til. Og det er hans drive og energi, der har gjort, at vi kunne bygge det op. Sammen med skiftende sponsorer og sælgere gennem tiden og folk i netværket. Men det er Claus, der har været driveren på opbygningen af det netværk. Altså, den udfordring, jeg ligger i, det er, at det altid kan gøres bedre. Ikke nødvendigvis større, men bedre. Vi har et meget stort erhvervsklub, et meget stort netværk i dag, og så er det egentlig bare et spørgsmål om, kan vi få det netværk til at fungere bedre. Jeg spekulerer ikke så meget i, om vi skal være 500 eller 1000 i det. Vi er måske til i dag, er vi omkring 280, og det er ligesom rammerne, vi har for det i dag, og det er de rammer, vi må indordne os under. Hvis vi bliver mange flere, så tror jeg, det personlige og det der engagerede og med at knytte kontakter mellem de enkelte sponsorer bliver sværere at gøre. Så vi har et netværk i dag, hvor jeg vil sige, at vi måske er tæt på at ikke vil have flere end lige nu, før vi får nogle bedre rammer til. Altså på det her sted, der er nogle naturlige begrænsninger i forhold til de mursten, der er. Der er plads til 500 spisende VIP-gæster. Og det er klart, der når vi et mål, hvor vi, hvis vi når derop, så når vi en grænse, hvor vi måske får svært ved at udvikle det videre her. Så målet på sigt, det er selvfølgelig, at vi bygger vores egen hal med plads til 800 spisende måske, og så tilsvarende flere tilskuerpladser. Med et erklæret mål om forbedringer og udvidelse, er succesen på banen vigtig. Men lige så vigtig er opretholdelsen af klubbens netværk samt den erhvervsmæssige styrke. Jamen, jeg tror, netværket er altafgørende. Vi kunne sagtens blive nummer 3 eller 4 i et par år, hvis bare at der var gode arrangementer og gode kampe. Det er klart, det er selvfølgelig fedt at vinde, også for sponsorerne, men vi kunne sagtens drive det her videre, uden at vi nødvendigvis vinder DM hver eneste år. Jeg ved det ikke rigtigt, hvor vigtigt det er at vinde hver gang, men jeg sagde fra starten, at noget af det, der tiltalte mig ved Bakken Bears, var, at de vandt normalt. Og så tabte de indimellem, og det er jo helt naturligt, at man også skal tabe indimellem, for det er ikke spændende. Men selvfølgelig er det da vigtigt, at du vinder flere kampe, du taber. Jeg siger nogle gange, at det er forskel på succes og fiasko. Hvad er der ved at gå på stadion og tage 1-0 i møghamrende regnvejr, så er man ikke godt humør at komme hjem. Hvis man her har vundet 82-81 efter en nervepirrende fjerde periode, og man kan sidde inde i tørvejr, jamen det er noget helt andet.